Og det er altså After 7 Days som Zerg og Mr. Pyro som Protoss. Første spil af en best of 3 her på Steps of War. Det er altså Dansk StarCraft Communities tredje turnering, de er i gang med her, og de har begge to vundet deres første runde. Måske endda nummer to. Nej, jeg ved jeg faktisk ikke. Og hvor langt de er nået. Og Sardon her, han reklamerer selvfølgelig for vores dejlige sponsors, som har sponsoreret med både computerspil og skins til din laptop og med film fra nettet. Steps of War har jeg snakket i lange baner om i mine tidligere videoer, så det skal I endelig gå ind og tjekke, hvis I ikke har hørt mig snakke om det. Jeg vil ikke sige noget hverken om træerne, og træerne som ligner lidt i Italien her, gør det ikke det? Lidt sådan støvlen der. After 7 Days sender selvfølgelig sin Overlord afsted hen over kortet, langsomt, men på et kort map som det her, så når den hurtigt frem til fjendens base, ikke fordi han vil opdage, hvor fjenden er henne, fordi at det skulle han gerne vide på nuværende tidspunkt, når han har spillet StarCraft i mere end bare et enkelt sekund. Her kommer Mr. Pyros tidlige probe her, efter han har smidt en pylon ned på 9 supply i sin egen base, eller rettere lige ned foran rampen, og han placerer så et gateway foran rampen for at blokke den lidt af. Om det er for at få sine gateways lidt længere frem, det vil jeg spørge lidt ud i luften om, men det er det sikkert. Her bliver hans probe fanget lidt, og dog ikke omringet, så han slipper væk og har altså mistet sit skjold og 5 HP på den her 20 HP maximum drone. Chrono Boost går ned på Mr. Pyros, som vist nok det første på hans Nexus, der måske nummer 2 Chrono Boost. Og han smider faktisk det næste Chrono Boost ned, det vil sige, at han går altså ikke efter et meget hurtigt Zealot build, og han har altså heller ikke placeret et hurtigt 2-gate ned. Det skal man hurtigst have ned, i hvert fald inden 14 supply, gerne ned tidligere, gerne ned på 12 eller nogle gange 13 kan man også placere dem på, men så er det også ved at være lidt sent. Her sender Mr. Pyro alle sine probes ind mod midten af kortet, ser det ud til, fordi at han ser altså, at der kommer nogle hurtige circlings her fra After 7 Days. After 7 Days har altså en masse circlings på vej, og her bliver Mr. Pyro altså nødt til at gøre det eneste, man kan gøre, når at man altså ikke har særlig mange cellers ude nu. Han har kun én celler ude, og det er simpelthen at blokere rampen af med sine probes her. Probes, eller de her circlings, de løber ind i basen, og kommer altså ind til de stadigvæk høstende probes herinde, som ikke kan gøre meget, og den her celler bliver blokeret lidt af sine egne probes, alt imens så er den her pylon altså meget, meget sårbar, så hvis der lige skulle løbe et par circlings ind, så kunne de meget hurtigt slå hele hans produktionsmulighed ned. Men når man ikke får nogen ressourcer, så kan man heller ikke producere celler, så det er vigtigt, at han altså ikke bruger alle sine probes på at angribe de her circlings. Circlings, som After 7 Days micro rigtig, rigtig flot. Han bruger dem ikke bare til at angribe, han bruger dem også til at trække probes væk fra mineral linen, som I kan se her, hvilket er virkelig, virkelig godt harass, fordi alt den her tid, hvor de her probes ikke har høstet, der kunne de lige så godt have været døde, næsten i hvert fald. Men der kommer altså flere cellers ud her. After 7 Days, eller Mr. Pyro her, han er altså oppe på 4 cellers, så han er altså i stand til at beskytte sin rampe, og han kommer videre med sin femte celler lige der. Han kan altså beskytte sin rampe. Han er lidt supply block, men han får en pylon mere her. Hans tre celler, de jager stadigvæk circlings rundt i basen, og han prøver at cut de her circlings af med sine celler til, men vælger sig at angribe sit Nexus ved en fejl her. Det var lidt specielt. Jeg tror, det var sidste spil, hvor jeg opdagede en spiller, der angreb en bygning, et gateway, så det kom helt ned på halv HP. Ikke engang bare skjold, halv HP. True story. Den der Overlord er tilpas med bare at hænge lige over det her gateway, der altså ikke kan producere noget farligt antiluft som Sentries eller Stalkers, fordi han altså er blevet nødt til at køre celler til meget sent hen i spillet, og nu kommer der altså en Cybernetics Core op, samt et gateway mere og en pylon bagerst i basen. Alt imens har Zerg valgt at udvide, smide en spinecrawler op for at beskytte, og altså gået Roach, som er utrolig gode mod de her cellers, som er det eneste Mr. Pyro han har på slagmarken. Mr. Pyro skal til at passe rigtig meget på lige nu med det her rush han gør. Altså de her Roaches kan sagtens klares med cellers, når de er
uden for creepet. Kommer de ind på creepet, så løber de simpelthen for hurtigt. Jeg kan altså kite Sellards utrolig godt. Hvad jeg synes, han skal gøre, det er, at han skal trække de her Sellards fuldstændig tilbage til basen, som han gør lige nu. Producerer en Stalker, som han også gør lige nu. Husker at Chrono Booster den. Han har faktisk Chrono Boost, men vælger ikke at bruge det. Det er en fejl af dimensioner, det der. Og det kan være det, der afgør det, fordi at hvis man har en Stalker med sine Sellards her, så gør det uendelig meget til forskel. Hvor du med Sellards bare løber frem og tilbage og håber at få et enkelt slag eller to ind på de her Roaches. Så når du har en Stalker ud, og den når faktisk lige akkurat at komme ud, så kan du skyde med Stalkers lange range, double range af hvad en Roach har. Så kan du skyde på Roachen, imens at du jager dem. Og altså ikke bare tage den her kiting-skade. Men altså simpelthen, som I kan se her, skyde på Roachen, imens de flygter. Og altså give skade, hvor at man ellers før bare vil miste Sellards til Roaches. Det her gateway, som jeg altså stillede spørgsmål ved i starten af kampen, det er altså et... Et spørgsmål, jeg altså så besvaret her, hvor jeg snakkede om, at den der pylon, den var lidt langt fremme i systemet. Her ser vi altså, at de her roaches, de omkredser Sellards, men Sellardsene er altså også nogle stykker. Der er fire af dem nu, de går altså dog ned rimelig hurtigt, meget lavt HP til i hvert fald tre af Sellardsene. Den fjerde er rimelig healthy stadigvæk. De lader jo godt nok skjold op, så de er stadigvæk noget værd. Element så har Pyro her valgt at bygge et Twilight Council over en forge, så han altså kan få nogle kanoner ned hernede i After 7 Days base. Der ser vi flere Spider Crawlers, der går op, samt den næste Extractor. Han har altså tre Extractorer nu, og vil nok gå over i noget mere sådan heavy hydraulisk build, eller noget i den stil. Jeg vil, tror jeg, bygge hydraulisker i mod Stalkers og Sellards. Kan jeg se, hvor meget de her Stalkers, de altså gør imod en her af Roaches, og hvordan er Sellards, når de holder de her Circlings væk fra Stalkers. Og han warper altså flere units ind. Hvor mange gateways er han oppe på? 3 gateways. Det er altså ikke optimalt på en base. Man skal op på 4 produktionsbygninger, som Protoss er rimelig sikker på. Men med alle de her Spinecrawlers, der kan After 7 Days altså sagtens holde den her her væk, vil jeg tro. Nej. Der skal altså nogle units frem her, sådan der. Og Mr. Pyro, han får altså ikke nakket den her Spinecrawler. Jeg synes, at så snart at After 7 Days får 50 energi på sin queen her, så skal han bruge Transfusion. Det vælger han dog ikke at gøre. Han vælger at producere flere larva, selvom han altså... Ja, han har jo selvfølgelig økonomien til at kunne producere units, men han kunne have smidt det her healing ned på den her Spinecrawler. Men det er måske heller ikke det klogeste nu, hvor at Mr. Pyro, han vælger at løbe ind i basen. Jeg kan ikke huske, om det også var ham, der sidste spil bare løb ind i basen med en masse Stalkers og døde til Spinecrawlers. Men det kan godt være, at jeg pålægger ham noget, han aldrig har gjort her. Hans Stalkers, der løber ind i basen, de dør dog til en queen. Men det var altså rimelig farligt lige at blive fanget her. Og der kommer altså Hydralisk ud, som jeg gættede på, han ville bygge. Alligevel så ser vi, at Blink, det bliver opgraderet fra Twilight Council. Fantastisk at se. Og han har endda også opgraderet Mr. Pyro her, level 1 attack. Men om det kommer til at gøre noget mod alle de her hydralisker, det er spørgsmålet. Der er virkelig mange hydralisker, og det var nok en god idé, at After 7 Days valgte at bruge det der transfusion energi på noget larva i stedet. Der kommer en masse photon cannons op her, men det er spørgsmål om Mr. Pyro altså kan holde de her Stalkers fra sig, eller om de her Stalkers kan bruges ordentligt til at holde hydraliskerne væk, indtil kanonerne kommer op. Der når lige at komme en kanon op, men den bliver så altså hurtigt skudt i stykker. Da det er en ret tæt kamp, der kommer altså to overseers her, og der ser vi altså, at der kommer contaminate ned på det her gateway, så han altså ikke kan producere, og det er derfor, at overseers er alt for lidt brugte, og der kommer der altså et GG fra Mr. Pyro, som altså taber den første runde, og den går til After 7 Days. En fed kamp det her, med en lille overraskelse til sidst i form af double overseer. After 7 Days vinder altså den første kamp.